Nå, men det kan være, at jeg skal lukke op for posen. I hvert fald lidt af den, så kan I andre jo følge op. For lige at sådan starte med noget, der måske kunne være en lille smule interessant, så er det altså i dag 41 år og 40 dage siden Fremskridtspartiet blev stiftet. Så mange år er der gået siden. At det, men vi læser jo stadigvæk i aviserne, at Fremskridtspartiets skattepolitik stadigvæk er på dagsordenen rundt omkring i var en der sagde til mig med hensyn til var det Kristeligt Dagblad, hvor at der har stået en hel del her i går omkring Fremskridtspartiet og Fremskridtspartiets politik. Plus det, at man også giver udtryk for, at 62-årgang, som man siger, i dag, og det er vel ikke ukendt for nogen, at en stor part af dem sætter som embedsmænd og mange andre steder i det offentlige apparatur, enten det er i kommunerne, regionerne eller det er i staten. Og der føler vi jo i hvert fald, efter at den nye regering er trådt til, som jo egentlig lovede deres vælgere en masse positive ting, som vi i dag ser, er ikke eksisterende. Det gælder vores svage samfund. Der er ikke plejehjemshjælp, og der er ikke snart børnehavepladser mere. Man skærer ned alle mulige steder for at forsøge på at redde sin egen dertil indrette, hvor man er højst, og man plukker jo op her. Alt hvad der her embedsmandsvæld, hvis det er på højere niveau, så er der nok ikke nogen, der indbærer lønninger under fra en halv million til 750.000 kroner om året. Og man kunne jo egentlig, hvis man vil være solidariske, helt ind i Folketinget, ministerlønninger, pensioner osv., i forhold til Fremskridtspartiets politik, hvor vi jo siger, at ens pension til alle er selvfølgelig møntet på, at det, som almindelige pensionister må klare sig med, det må man altså også, når man træder ud af Folketinget. Og i dag, som det ser ud i dag, der kan man jo efter, at man har været i Folketinget i et vist antal år, eller bare meget kort periode, enten får man en årsløn, hvis man har været der i lang tid, eller også så har man kun været i Folketinget i 14 dage som folketingskandidat eller valgt i Folketinget. Når man er fylder 65, så har man ekstra pension. Sådan er det. Og som tingene ser ud i dag, med den økonomi og det, vi har set på verdensøkonomien, der synes jeg jo egentlig talt, at hvis man over for den almindelige befolkning vil gøre noget som helst positivt, så burde man fra de steder af, hvor man høster den høje løn, sige, okay, nu skærer vi ned på et niveau. For det er jo ikke dyrere at putte mad i munden for en mand, der tjener, eller en kvinde for den sags skyld, der tjener en kvart million om året, eller tre kvart millioner om året, end det er for den, der tjener en kvart million om året. Altså sådan er det jo. Altså brød koster det samme, osten koster det samme, smør koster det samme. Hvad med at lægge en lille smule hårdt op og sige, hvad med at vise lidt samfundssind, når man sætter og mærker kassen? Vi har jo set det her for nylig også med hensyn til DONG, vores fælles kasse, hvor man pludselig fører en direktør og giver ham et eller andet pålæg om, at han har tilgodeset en del gode bekendte, som er kommet til ham inden fra Indrigsministeriet og blevet ansat til meget, meget høje løn, plus at han så bliver fyret og forlærer DONG med 11 millioner kroner i lommen. Det er jo fuldstændig utilstedeligt. 1 million cirka om måneden kan sådan en mand hente af vores fælles penge. Og vi er så langt ud, når det på den måde foregår. Det vi har set igennem den senere tid er jo også, at de forkælede unge mennesker, må vi sige samfundets forkælede unge mennesker, som i dag fra de er 20 til de er 30 år stort set ikke har lavet noget som helst andet for kontanthjælp. Det burde vi jo egentlig også have gjort noget ved, men vi ansætter en masse mennesker i den offentlige sektor nu på et dagpengesystem og andre steder, som skal hjælpe de unge mennesker med at komme videre på en eller anden måde. Jeg kan nok vidst, hvordan man bærer sig af med at få et ungt menneske, der har vendet sig til i 9 år
bare for at tage en lovlund, så at jamen det hele det går jo ganske udmærket. Velfærdssamfundet, det er jo til for mig, og jeg klarer mig jo ganske udmærket i det hele, når bare jeg får min kontanthjælp. I stedet for, at man får noget gjort for at få dem ud på arbejde. Jeg vil da godt se, om det kan lade sig gøre at få en ud på arbejde, og ikke har haft noget at lave i 9 år. Jeg tror, det er meget besværligt. Men et eller andet skal der jo gøres, og vil der jo sandsynligvis også komme til at skal gøres. Det er der ingen tvivl om. Men man kan så være en dame og sige, om det er vi ældre på arbejdsmarkedet, der skal ud af arbejdsmarkedet for at give plads til de unge. Eller at vi eventuelt skal dele som det arbejde, der er. Det havde jeg en diskussion med en omkring i aftes, hvor jeg fik at vide, at du vil da også lave det hele til et kommunistisk foretagende. Ej, det vil jeg jo ikke lige fremme, jeg vil, fordi planøkonomi, det er nu ikke lige det, jeg går ind for. Men jeg kunne jo egentlig godt se, at hvis man for eksempel forestiller sig et treholdsskift i løbet af et døgn, så kunne man jo lave det om til et fireholdsskift 6 timer ad gangen, ind med nogle flere folk i arbejde. Okay, så må man jo sige, jamen altså, de mennesker, de vil jo så gå et par timer ned i løn, men det giver dog arbejdspladser til nogle flere. Det kunne dog godt være, at de penge, samfundet sparer, så kunne bruges til at tilgodese de 2 timer, man eventuelt sat til. Eller hvad man ellers kunne finde ud af, lempe skatten for eksempel. Det er jo også en af de ting, vi kæmper meget for, at vi får den skattefri bundgrænse hævet, og at vi samtidig får skatten mere og mere fjernet. Og det var der jo egentlig rig lejlighed til, hvis vi ikke stod i den situation, vi gør nu, hvor er verdensøkonomien og de ting, der har klemt rundt omkring, ikke trænger sig så hårdt på. For med de afgifter, som vi har set på energiområdet, på fedtafgifter, sukkerafgifter, hvad har vi, alle mulige afgifter, som efterhånden er nået derop, hvor man godt kunne begynde at se på, om skatten ikke godt kunne sænkes måske 10% eller et eller andet i den stil. Men vi er udmærket godt klar over, alle sammen tror jeg da, at de mennesker, der er kommet til i regeringen nu, de har aldeles ingen tanker om at lempe skatten på noget som helst område. For så ville de jo ikke have fyldt folk med så meget løgn, som de gjorde, inden de blev valgt. Og jeg ved ikke, om I er klar over det, men det drejer sig om et flertal på 8.000 mennesker, som var udslagsgivende for, at den nye regering kom til. 8.000 mennesker. Det er delen med ikke ret mange, altså når vi skal se på, hvordan det er på landsplanen. Og så står man der. Vi gjorde det. Ja, det er også rigtigt. Det gjorde vi også, kan man sige. Men på hvilket grundlag gjorde man det? Man gjorde det på det grundlag, at man sagde, vi ruller alt tilbage, hvad den borgerlige regering har lavet for at sikre sig, at der stadigvæk er nogle livskvaliteter og nogle ting, man kunne fortsætte med at holde i gang, plus en lidt lavere skat. Det skulle bare rulles tilbage det hele. Og hvad ser vi? Det bliver værre og værre. Afgifterne bliver højere og højere. Og det sidste, vi har set, som jeg så i avisen til morgen, ser vi på bare på benzinenergiafgiften, så er den måske op på 14 kroner, inden vi når ret langt hen. Og man snakker om, at den måske inden ganske få år skal op på 20 kroner. Så kan jeg nok se, hvor mange af os almindelige mennesker, der har råd til at køre bil længere, hvis det fortsætter på den måde her. Jeg tvivler meget på andet end, så bliver det kollektiv trafik, det er jo også det, de gerne vil have. Og så bestemmer de jo også priserne der. Så nok ikke nemt at komme ret mange steder rundt i landet efterhånden, når tingene de spidser sig til på den måde der. Men det var sådan set, så skal vi jo selvfølgelig også lægge mærke til, jeg ved jo godt, hvad der står i vores brochure. Der står også i vores brochure, at vi vil have gjort op med islam. Vi vil have de mennesker, der har med islam at gøre ude af landet. Men det er jo ikke det eneste, der er sket igennem mange, mange år. I hvert fald siden 80'erne, hvor Glistrup mere og mere gav udtryk for muhammedanerlovgivningen og muhammedanerne som sådan. Vi har igennem alle de år født og klædt en masse analfabeter, som har været her i landet i 20 år, 25 år,
som stadigvæk ikke kan tale dansk. Det kan vi ikke blive ved med at acceptere. Altså, og vi ser første, anden og tredje generations indvandrere rundt omkring. Jeg siger ikke, de er lige slemme alle sammen, men vi ser i hvert fald, hvordan de ødelægger alting. De brænder alting af, hvis ikke de får deres vilje. Nu har vi set Vollsmose her i Odense. Politiet tør dårlig nok tage dig ind. For hvis de ikke samler sig og kommer i en stor flok, så bliver de sgu jævlet ud derindefra, og så smutter de helt bundt. For de tør ikke at komme der. Vi så for nogle år siden brandvæsenet, de skulle have politibeskyttelse for at komme i Vollsmose. Hvis de ikke fik det, så kom de der ikke. Så det... Og en anden ting er også, vi skal lægge mærke til, det koster samfundet en utrolig masse penge, som kunne bruges til velfærd på mange andre måder med alle de mennesker, som kommer hertil, som ikke har noget at tage sig til overhovedet, og som bare kræver. Vi har jo også set, hvad de kræver. De kræver jo mere og mere tilvænding til deres egen religion. På alle mulige punkter, hvor de kan komme afsted med det, kommer det snigende ind. Det kan vi heller ikke som fremskridtsfolk blive ved med at se stille på, at de ting, de foregår, som de gør. Men jeg vil ikke sige mere lige nu, fordi jeg kan se Åse, hun sætter også med et kompendie der, så hun vil sikkert gerne også sige noget. Så det er så, hvad der er for mig lige nu, men det er jo klart, nu vi kan jo drøfte, det er jo det, der er meningen, at vi snakker om det. Og I skal vide, at hver især der med hensyn til mikrofonerne, der kan Frederik lukke op og lukke i for jer, ligesom at I nu synes, I vil have ordet til. Okay? Tak. Mit oplæg det er mere af informativ karakter, fordi jeg mener, at vi i den grad mangler oplysninger om, hvad islam indeholder, og den ganske almindelige dansker og politikere, de aner ikke, hvad de selv snakker om. Så når jeg er her i dag, så er det for at gøre opmærksom på den sandhed, som bliver fortiet. Jeg mener, det er på tide, at vi går op med den voldskultur, vi har fået ind i landet. Det er ikke et spørgsmål om vold, men voldskultur. Volden rammer især kvinder, der er offer for bandevoldtægt og æresrelaterede forbrydelser. Forbrydelser, hvis art vi ikke tidligere har set, og som vi ikke kan acceptere på dansk jord. Endnu rammer volden oftest kvinder i de islamiske hjem, men den breder sig med multikulturen og indgiftningerne. Derfor er vestlige kvinder hele tiden truet af organiseret bandevoldtægt og verbale angreb i kraft af, at de er hvide. Vi kender udtrykket hvide luder, og i kraft af, at de ikke bærer tørklæde. Vi skal også huske på, at mange børn bortføres fra Danmark, fordi deres fædre er muslimer, og fordi børnene tilhører faderen. De fleste mennesker er ikke klar over, at den vold, som stammer fra kulturer uden for landets grænser i den tredje verden, er en vold af en helt anden karakter, end vi har kendt på vores breddegrader. Og ikke nok med, at volden er mere brutal og mere udsøgt. Den er til med ofte organiseret. Men volden har også en anden karakter i og med, at den organiseres i familien, under pres ofte af hele samfundet. I vores land er vold forbudt, men det er den ikke i islam. Her er vold mod kvinder lovlig. Vi kan blandt andet henføre til Koranen. Vi accepterer naturligvis ingen vold af nogen art. Men det er vigtigt at gøre opmærksom på, at den vold, vi har fået ind i landet gennem multikulturen, er af en helt anden kaliber og som overgår vestlig fantasi. Og en kvinde i islam har i almindelighed ikke større status end en vare, og hun kan forhandles som sådan. Kvinders værdi ligger under værdien af dyr. Men det er ikke bare volden, som vi vil holde for døre. I den islamiske verden er den seksuelle lavalder 9 år efter profetens forbillede, som giftede sig med Aisha, da hun var 6 år, og havde sex med hende første gang, da hun var 9 år. Og det danner altså et forbillede, og vi ved, at når i Danmark bortgiftes piger i teenagealderen. Jeg ved ikke, om det går helt ned til 9 år, men vi har eksempler på, at ganske unge piger er blevet godt bortgiftet. Vi har også hørt om tvangsægteskaber, der med et fint ord hedder arrangeret ægteskab, for kvinder har som regel ikke lov til at sige nej. Det skal understreges, at kvinder i den islamiske verden i stor udstrækning ikke har nogen fri vilje. De er underlagt mandens vilje,
og kan afstraffes og afrettes efter for godt befindende. Vold mod kvinder er lovlig i den del af verden, og det er årsagen til, at vi må sige fra og oplyse om, at vi har med æresrelateret vold at gøre, som slet ikke går i spænd med vores frihedsbegreb. Vi har ikke kapacitet til at tage os af de muslimske kvinders problemer. Vi har nok at gøre med, at den kultur ikke breder sig, for alle kvinder er ifølge islam underkastet samme menneskesyn, nemlig vi er ringere end mænd, vi er ringere end dyr. Den opfattelse går stik imod vores frihedsidealer og kamp for ligestilling. Kvinder i den islamiske verden kan blive pisket offentligt ved den blotte mistanke om utroskab. Og med utroskab menes nu og da, at kvinden har set en fremmed mand i øjnene. Jeg skal endelig minde om, at kvinder i Danmark kan stå som udrejst i folkeregisteret. De kan være udrejste, men det kan også være, at de bliver slået ihjel. Det ved vi fra sagsbehandlere, som ved det fra de muslimske piger. Vi har ingen mulighed for at efterspore, hvor de er blevet af. Hvad mennesker mener eller gør i deres egne lande, skal vi ikke blande os i. Det er en uskik at blande sig i kulturer, der rummer andre værdier end vores, når det gælder kulturer på deres eget revir. Men i Danmark vil vi altså have lov til at forsvare os mod kulturer, der truer os, og den vold, der er kommet ind i vores vestlige lande, den vil vi afvise sammen med al anden vold. Den vold, der kommer udefra, er en trussel mod menneskerettighederne, mod de vestlige samfund og de vestlige demokratier, mod kvinder i hele verden. De er alle underlagt de islamiske mænds lov. Det er derfor magtpåliggende at påpege, hvad vi risikerer, hvis vi siger ja til islam. Vi hverken kan eller vil ændre den islamiske verdens syn på kvinder. Det har vi ingen ressourcer til, men vi kan passe på os selv. Vi accepterer derfor ikke en voldskultur i vores land, og vi retter henvendelse til alle politikere om, at de har et ansvar, som de indtil nu har svigtet. Vi har haft eksempler fra 1. verdenskrig i Tyskland. Der ville man ikke se. Man ville ikke høre, og efter krigen sagde man i Tyskland, at ingen vidste noget. En mand, en dansker, der havde siddet i koncentrationslejr, rejste kort efter krigen til den by, hvor han havde opholdt sig i koncentrationslejr, for at spørge, hvorfor de sagde, at de ingenting vidste, når fangerne hver dag gik forhutlede på bare fødder om vinteren forbi deres huse. Hvorfor sagde de, at de ingenting vidste? Ved stationen Grünewald i Berlin satte man i 1970 en mindeplade op til minde om de jøder, der blev transporteret herfra fra Gleis nummer 17. Men mindepladen blev fjernet gang på gang. Man ville ikke se, man ville ikke høre. Efter krigen skete der en afnazificering. De, der havde forrådt Danmark, fik ikke deres store stillinger tilbage i Tyskland. I Danmark sad de politiske forrædere igen ved roret. Tænk, hvad vi kunne have undgået, hvis vi i tide havde foretaget en afnazificering, men det var af gode grunde umuligt. Men det er ikke umuligt at afislamisere landet, hellere nu, end når det er for sent. Islam er en totalitær ideologi, og i og med, at vi ikke må kritisere den, kan den vinde udbredelse uden modstand. Under 2. verdenskrig måtte grænsegendarmerne heller ikke gøre modstand mod invasionen. Derfor kom de tyske tropper lige ind i landet uden besvær. Islam kommer også lige ind i landet og er i stand til at lave om på vores samfund indefra på forskellige måder. Vi har friske eksempler fra 2. verdenskrig. Eksempler på, hvad der kan ske, når mennesker lukker øjnene. Når jeg er her i dag, så er det for at bruge en del af min tid på at fremlægge sandheden, så ingen i fremtiden skal sige, det vidste vi ikke. Slut. Ja, så vil jeg gerne lige fortsætte. Se, nu åbner jeg så op med det her, men så må jeg jo så lige vende tilbage til årsagen til, at vi egentlig nåede det her til, hvor vi siger nu, vi gerne have etableret det pressemøde. Ikke bare fordi det er 41 år og 40 dage siden, at Fremskridtspartiet blev stiftet, men på baggrund af det tidligere afholdte valg og den nye regering, der kom til, på baggrund af de løgnehistorier, som de bandt vælgerne på ærmen, blev vi enige om i Fremskridtspartiet, og vi har arbejdet med det længe i øvrigt med den her
folder her, som der så skulle være en undersøgelsesblanket i. Så vi havde noget at gå ud til folk med. Og det var så, eller skulle så, i dag ved at starte skuddet til, at nu går vi i gang med at samle underskrifterne for at se, om vi kan få Fremskridtspartiet gjort opstillingsberettiget til næstkommende valg. Det var nok ikke så længe, inden der bliver valg, men vi håber, at vi i hvert fald har 2 år til at klare det her i. Der bliver nok ikke udskrevet valg inden, det tror jeg ikke på. For nu er de jo stort set blevet enige om, hvordan og hvorledes, at det skal se ud i 12. Og der kommer måske sidst i 12 nogle budgetforhandlinger, som jeg ved ikke, om Enhedslisten vil kunne sluge. Det er ikke sikkert, de kan det. Og det kan godt være, at det giver nogle problematikker. Det kan også godt være, at Enhedslisten tænker, at okay, vi skal prøve, om vi kan vinde valget imellem valgene. Så går de måske med os i 2013, men jeg er sikker på, at når vi når sidst hen på år 2013, så er det slut med det. Så tror jeg ikke, Enhedslisten holder længere. Og SF er jo faktisk på vej. Det lærer ikke til, at de kan få troværdighed bare på plads. Så der vil sandsynligvis også komme noget der. Så jeg håber på, at vi nu her kan begynde at gøre os bemærket med folderen, og vi kan gøre folk opmærksom på, at vi er her, og samtidig gøre folk opmærksom på, at den løgnhistorie, de fik før valget, skal folk ikke blive ved med at affinde sig med, for der er altså andre, der gerne vil tage fat og prøve at ændre samfundsstrukturen på en måde, så alle kan få et fornuftigt liv ud af det, at det ikke bare gælder at rave til sig op i embedsmandsvældet og på de høje stillinger, som vi jo godt ved, at mange af 62-generationen, som sætter op i de der, det er mange af dem gamle kommunister og SF og enhedsliste folk, som har noget, der fået sig sat godt og grundigt fast på en stol et eller andet sted til en høj løn. Og så er de egentlig ligeglade med os. Fuldstændig ligeglade. Hvad rager det dem, så længe de klarer deres dag? De er godt tilfredse med det. Og det er jo også fint nok. Men vi er jo altså nogen, der godt vil prøve at lave lidt om på det. For vi vil ikke være med til, at vores skattekroner, når vi står i nogle situationer, hvor det ikke går godt i landet, skal være med til at finansiere høje lønninger. Frem for, at man ikke kan hjælpe de gamle på plejehjemmene. At man ikke kan lave en ordentlig undervisning i skolerne. At man ikke kan få børnehaverne til at fungere, for det der er nedskæringer. På grund af, at der skal sætte nogle mennesker og hæve de store, og hive de store lønninger, som ikke vil være solidariske med andre. Det synes jeg, hvis man fra regeringens side vil have gjort noget fornuftigt set ud fra mit synspunkt, så burde man have sagt til sig selv, ministerne og de andre, jeg ved godt, de er gået lidt ned i løn, ministerne, men der burde man have gået rundt, helt rent rundt og sagt, vi trækker os ned i løn, måske 100.000 om året, eller hvor meget det nu kunne være. En almindelig folketingsmedlem får vel cirka 1.440.000. De kan godt tåle på 100.000, ikke? Der er jo ikke ret mange almindelige mennesker i dag, der har over 300.000 kroner ubetalt, eller brutto om året. Så det skal de klare sig for. Jamen, så kunne man nok også gøre det derinde. Jeg er umærket klar over, at provenyet, hvis man skal se på provenyet, så er det altså ikke særlig stort, hvis man begynder at se på de mennesker. Det er umærket klar over. Men jeg mener også, modsat Enhedslisten, som siger, at vi skal have en millionærskat. Vi skal have trukket AP Møllers penge ud af lommen på ham. Vi skal have gjort så mange andre ting. I forbindelse med de private erhverv, som stadigvæk holder en masse mennesker i arbejde. Vi vil jo AP Møllers levnedsmidsforretning, og hvad de ellers har, Bilka, Netto, og hvad de er alle sammen, plus hans container. Måske ikke så meget skibene, men der er jo folk, der læser og læser ud og gør ved rundt omkring, plus alt det andet, han har. Han har jo en hav af mennesker i arbejde, som hver dag får deres indtægt. Og jeg kan slet ikke forstå, selvom de måske har et par hundrede milliarder, eller et par hundrede millioner, eller hvad de har, at nogen kan se sig sure på det. Fordi de har jo da trods alt betalt deres skatter, de har gjort, hvad de skal gøre. De har masser af mennesker i arbejde, de holder gang i hjulene. Jeg mener ikke lige, det er det, at man skal gå ind og tage fat. Tværtimod mener jeg, at vi skal gøre alt, hvad vi kan for at fremelske, at erhvervslivene de er stigende, og specielt, at de på eksportmarkedet gør sig gældende, så de kan være med til at rette op på den valuta, vi egentlig mangler i Danmark.
for at kan skabe det velfærdssamfund tilbage igen, vi tidligere har haft. Men jeg vil måske nok sige, at det kan godt være, at man igennem nogle år faktisk har kørt på lundtid, i og med at man har sagt, at vi har velfærd i Danmark, vi kan klare alting, vi kan betale alle for alt muligt igennem de offentlige kasser. Der burde man måske nok have holdt lidt igen og sagt, at der kan jo altså ikke her komme en dag eller et år, hvor det bare ikke er så godt længere. Og nu står vi jo så med noget gæld, og står med nogle ting, der skal klares, plus at det er svært for erhvervslivet at eksportere. Konkurrencevilkårene er voldsomme. Der er mange ting, der gør sig gældende. Og specielt, når vi ser på afgiftsniveauet, som er med til at gøre det endnu vanskeligere at producere en billig nok vare til, at man kan eksportere og tjene rimeligt på det. Og vi kommer ikke udenom, at hvis der ikke er eksport, hvis der ikke er indtjening af fremmed valuta til landet, så har landet kun én ting, og det er gæld. Så enkelt er det. Men jeg håber, at når vi tager herfra, der har vi gjort det på den måde. Vi er tre regioner repræsenteret her. Der er fire. Og det gør vi på den måde, I får hver en kasse med hjem med 2.000 brosyrer i. Kim får en med hjem. Du får en med hjem her. Du får en med hjem. Ikke. Og så må vi så se, hvordan og hvorledes det kommer til at gå. Jeg siger det på den måde, at hvis man gør lidt for at få samlet underskrifterne, så gør man den tjeneste, at man går ind over for Folkeregisteret Borgerservice og får den stemplet, og så sender den, når det er sket. Går I for eksempel derind selv, så får I den stemplet med det samme, får den med hjem i hånden, hvis I har identifikation med en eller anden art. Og så er det kun bare smidningen på værd. Til jer, der går ud og samler flere, der vil jeg sige, at I kan for 6 kroner have 14 af den her underskriftblanketter i en kuvert og sende, når de er godkendt. Så det bringer dem jo lige under 50 øre stykker. Det er 20.000, vi skal bruge. Så hvis vi ikke går og skvatter dem væk til alle mulige steder, så bliver det ikke ret dyrt at samle de underskrifter. Og vi har faktisk god tid til det. Så vi er under 50 øre stykket. Og det vil sige, hvis vi går videre op til de 20.000, så kan vi faktisk klare det for 10.000 kroner. Med noget i den stil. Så den der million fra jer, den har vi ikke mere. Og vi får den aldrig. Men gør vi det her rationelt, så kan det klares. Du skal bare sælge ejendommen, Lars. Ja, det er godt med dig, men i dag, hvor ejendommen faktisk tager det 0 kroner hver i udkantsområderne, som man kalder det, så er det svært. Men det kan være, det bliver bedre. Man kan aldrig vide. Ja, tak. Ja, Jørgen. Ja, jeg vil godt samle tråden op fra før, og deltage i den der perspektivering, som man er i færd med. Det er bemærkelsesværdigt, at den nye regering, som er kommet til på nogenlunde samme model, som set op til 9. april 1940, nemlig de radikale og socialdemokratiet i en eller anden alliance, skaber et kompromis af falskhed, som man dækker sig ind med, for at gennemføre nogle forskellige handlinger, som tidligere blev betegnet som skændige. Jeg husker tilbage i tiden, da Fremskridspartiet var velrepræsenteret på Christiansborg, der blev man gang på gang skudt i skoene af det, Fremskridspartiet ville. Det var at fjerne velfærd fra den ganske lille dansker. Og det var en ond tanke og en ond handling, og derfor var det ikke ondt at bekæmpe Fremskridspartiet. Det er derfor interessant at se noget af det første, den slyngelgruppe, som i øjeblikket sidder der, sætter i værk, er lige nøjagtigt de aktioner, som man klandrede Fremskridspartiet for, uden i øvrigt at belægge derfor. Hvorimod at vi med sindsro kan sige, at nu gør de det selv, og handler derfor som de slyngler, de påstod, at vi andre var. Der er naturligvis en forklaring på, at det er sådan, og det er fordi, vi er i en sambrudsøkonomi. Den socialdemokratisk, radikalt inspirerede velfærdsmodel har bestået af to ting.
en god hensigt og en bestikkelsesøkonomi. Gennem gældsætninger har man sørget for at få en indflydelse, som man har fastholdt, blandt andet også gennem disse spærregrænser, der er lagt ind forskellige steder, således at de har kunnet opretholde med statsstøtte til deres vælgere den magtbastion, der skulle til for at kunne opføre sig så skændigt, som de gør. Det er ikke os, der på noget tidspunkt var med til at øge den indenrigsgæld, som der er tale om. Det er heller ikke os, der brak landet helt ud, hvor Anker Jørgensen slet ikke kunne bunde mere, og måtte slippe tøjet og give efter. På det tidspunkt var min yngste datter Lene nyfødt og lå i en kassette, og i en valgkamp var hun med i valgkampen og var stille foran på en stol nede i Haslev. Anne Marie sad i panelet, og Glistrup førte ordet, og så sagde han, og det var 1982 deromkring, når lille Lene er 30 år, så bliver der brug for Fremskridtspartiets politik om ikke før. Og hvad sker der så? Det år, hun bliver 30, der er det meste af den vestlige verden ved at gå på røven på grund af gældsætning, der er helt utilbørlig, og som er skåret over den samme socialdemokratiske læst, støttet af anløbende borgerlige partier, som får at deltage i festen, som jo også er blevet fint belyst af dig, Lars, med hvordan man scorer kassen selv, har sikret sig på bedste vis. Det er det, vi står i. For halvandet år siden, kort før han trak sig tilbage, sagde Henning Jensen, socialdemokratisk borgmester i Næstved, at nu havde man skåret så meget ned i ydelserne til borgerne, at nu blev man nødt til at se på administrationen. Det havde jo nok været klogere og mere samfundsmæssigt på sin plads, om den besynderlige person havde startet med sig selv og med administrationen, og så sørget for, at borgerne fik det, de havde brug for. Det er elementer i det, som vi er fat i her. Det er vigtigt, at vi tager os tid til også at trække nogle perspektiver ud og sige, hvad er det egentlig, vi ser? Vi har set et velfærdssamfund med nogle gode intentioner, og hvor vi kan se, at selve basis derfor, det har været grådighed hos den herskende klasse og almindelig uanstændighed. Og det lider den almindelige danske under i dag, uanset alder og uanset baggrund. Ja. Jeg vil egentlig godt lige spørge, det er til punkt 5. Al sygehusdrift samt psykiatrien og sengeforsorgen lægges ind under statens drift. Hvordan skal det forstås? Er det i forhold til, at man nedlægger religion? At man nedlægger regionerne, ikke religionerne? Eller er det også sådan, at man vil afskaffe det private sygehusvæsen, eller hvordan? Nej, man vil ikke afskære det private sygehusvæsen, og vi vil heller, jo, vi vil godt nedlægge nogle af religionerne også, jo, når du siger det. Det vil vi meget gerne. Men jo, selvfølgelig har det noget at gøre med at nedlægge regionerne. Det er vi da helt enige om. Men når vi snakker om på nuværende tidspunkt, at man skal stoppe med at sætte gang i de supersyge, så skyldes det den gældsætning, vi har i Danmark. Vi mener, at de mange milliarder kroner, som skal bruges på det der, dem kunne man godt bruge til at gøre folk raske med i stedet for. Og vi har jo også set mange af sygehusene, nu er vi på Fyn, ikke? Altså Svendborg sygehus er blevet udbygget og moderniseret og gjort med for utrolig mange penge. OUH er blevet ligeledes blevet moderniseret og udvidet og gjort med for utrolig mange penge. Og så mener vi faktisk, at hvorfor kan man så ikke bruge det sygehusvæsen, man har? Jeg er udmærket klar over, at det ikke er alene sygehusvæsen, det handler om. Det handler altså om nogle forkælede læger og professorer, som skal ind til de store byer og skal have nogle specielle ting at arbejde med, så at de kan komme i pressen eller komme fremad i de cirkler, hvor de nu bevæger sig som nogle rigtig dygtige mennesker. Og der er ingen tvivl om, at de vil ikke ud på et kystsygehus, de vil ikke ud på et lille sygehus,
de er nået dertil, hvor det aller bedste næsten ikke er godt nok. Om det så er et supersygehus, så er det næsten heller ikke godt nok. Der er jo selvfølgelig nogle ting, vi har set af følgeomkostninger omkring det, som der ligger op i Herningområdet, eller Holstebro, hvor man næsten ligefrem skal lave motorvej, før man kan begynde at snakke om supersygehus. Og der var det, vi... Det ligger faktisk tilbage til det forrige regionsrådsvalg, netop det der med supersygehusene, for altså var der jo ingen grund til at komme med det. For nu er det jo mere eller mindre, hvad skal man sige, vedtaget, at det gør man altså. Men spørgsmålet det er så, om de kan finde pengene til det. Det kunne jo godt være noget i tvivl om, selvom de har nedlagt grundstenen hist og pist. Der er jo taget nogle skridt ind i Odense her omkring det. Men jeg synes alt talt, det man kan ikke, efter min mening, være bekendt og smide en 10, 12, 13 milliarder kroner ud til nybyggerier. Når man så nu har man nedlagt Svendborg sygehus stort set, og Forborg, der røg for nogle år siden, og sådan er det jo gået med mange af de små sygehus. Man kan ikke være bekendt, at man ikke kan gøre folk raske. Man ikke kan få folk ind på en skadestue uden det var 8 timer. Og hele den vej rundt, samtidig med, at man reklamerer med, at man har 13 milliarder kroner til at lave supersygehus for. Det synes jeg ikke er rimeligt. Og det er derfor, så må det ind under statens drift. Hvis de mennesker, der har med de sygehus at gøre, ikke kan drive det på en ordentlig måde, så må der nogle mennesker til, som har forstand på at lære at fordele arbejdet. Det er jo ikke sikkert, at en overlæge, professor eller andet har så meget forstand på det, men der findes jo altså mennesker ude omkring i samfundet, som har forstand på at lære at fordele arbejdet. Og det kunne sagtens gøres i forbindelse med en bestyrelse under staten. Og så ser vi også sådan på det, af regionerne. Hvis vi ser på, hvor mange folkevalgte mennesker, der er i regionerne, så er der 205, præcis 205 mennesker. Der sidder 179 mennesker i Folketinget, som skal tage beslutninger for hele landet. Men de 205 mennesker, der sidder i regionerne, de har kun to ting at tage vare på. Det er sygehusvæsenet og psykiatrien. Og intet andet. Og det kan de ikke finde ud af. Det har vi jo set så tydeligt, hvor ringe det er. Og jeg synes virkelig, at det er høj tid at få de regioner nedlagt. Det må jeg nok sige. Ja. Og så synes jeg jo også, at man skal spare på supersygehusene, som tingene ser ud nu. Men det tror jeg altså ikke, man gør. Altså, det er sådan en helt anden ting, fordi det er mig, der er jo besluttet. Så det kan vi nok ikke sige, vi kan gøre så meget ved, men vi har lov til at give udtryk for den holdning, vi har til. Ja. Og det er i fortsættelse det, som du, Lars, var på banen, det med at lægge det ind under statsligt. Man kan altid diskutere det, om hvor fjernet, altså der er det her subsidiaritetsprincip, som der var meget op i tiden, altså nærhedsprincippet. Og der kan man så sige, at det vil jo ikke nærmere at lægge det ind til centrale myndigheder. Men der er jo det rigtige, det som Lars Emose siger, når ikke man er i stand til at administrere så simple opgaver, som disse to opgaver, der er tale om, primære opgaver, så er der noget, der tyder på, at når pengene alligevel kommer fra staten, når styrelserne derinde alligevel bestemmer, hvorledes tingene skal udformes, hvorfor i himlens navn så opbygge et pseudo-apparat, som kun er en bekostning, og i øvrigt ikke ser ud til at fremme selve sagen, så havde det nok været bedre at finde en anden model. Så det er jeg helt enig i. Men jeg synes jo nok, at man måske på et eller andet tidspunkt også kan tage det op, at der er jo tegn, der tyder på, at demokratier fungerer bedst, når de er størrelsesorden 1-2 millioner mennesker i en beslutningsproces. Så kan man få mest mulig balance i det hele og hensyn til. Og vi har tre områder til folketingsvalget, der er indstillet eller indkredset som opstillingsområder. Der er hovedstaden, og der er Region Syddanmark og Region Sjælland, og så er der de to andre regioner over i Jylland, de nordlige. Disse tre afstemningsområder er der, og man kunne måske simpelthen prøve at tilbageføre den demokratiske indflydelse delvis ved at gøre disse afstemningsområder til råderum, altså hvor der bliver tillagt kompetence
til at styre disse områder, som falder ind under regionerne. Og så afskaffe regionerne og sørge for at få mere borgerindflydelse og få en mellemproportional mellem den totalt centraliserede styrelse og så en, der er regional, eller hvad skal vi kalde det, afstemningsområdet styret. Jeg synes, man skal tage det med ind i en diskussion en gang. Og når den dukker op, om ikke andet for, at vi forholder os til det på en eller anden afklaret måde. Det må jeg give dig ret i. Den har jeg ikke direkte tænkt igennem, den du kommer med. Det. Jamen, jeg har hørt den før, at der har været snakket om de der valgområder. Ja. Der. Og jeg synes faktisk, at det er en rigtig god idé. Den tror jeg nok, at vi i hovedbestyrelsen vil tage fat på, så prøve at drøfte igennem, om det kunne være en mulighed. For det kunne måske være en mulighed for at åbne op for at få regioner. Lige præcis. Og det koster bare for 205 mennesker. Der sætter fem direktører i hver region, og der sætter nogle embedsmænd, som også er oppe i toppen, der i hvert fald ikke skal have en lille løn. De skal have en løn, der svarer til det samme, som direktøren får. Så i hvert fald minimum to mennesker i hver region opbærer i hvert fald over 1 million i løn om året. Det er trods alt et par øre at få hugget af, plus det, som alle de folkevalgte har, måske 100.000 hver især, ikke? Altså, det bliver til nogle penge i den sidste ende, hvis vi skal se meget sparsomligt på det. Nå, endnu har jeg næsten glemt, hvad det var. Jo, jeg vil sige, jeg kan ikke huske, jeg har mistet tråden, men har vi forholdt os til begrebet direkte demokrati, og har vi noget med? Vi har jo her i brochuren klart skitseret, som overskriften siger, følgende 5 fremskridt folkeafstemninger i Danmark. Så vi er jo på vej. Ja, okay. Jeg skal lige have det stikket ind. Ja. Ja, godt. Og jeg må sige, det jeg foreslog er jo også et led i det, ja. Kan man så sige. Det er jo derfor, jeg kom til at tænke på det. Ja. Jeg har nu altid set det sådan, fremskridtstanken har været. Altså, vi er jo ofte blevet misforstået med, hvordan vores hensigt har været, men ligesom at der er flere erhvervsledere i hvert fald, eller virksomheder, der gør i dag, de afskaffer de dyre mellemled, det der gør, at tingene de i sidste ende kommer til at koste rigtig mange penge. Det er jo det, vi har ville med amterne lige fra starten af. Og selvom vi har sagt det i så mange år, og de har hørt en lille smule efter, så har politikerne alligevel aldrig fattet det hele. Fordi det at gøre kommunerne større og lave de her sammenlægninger, det er jo ikke tanken. Det har aldrig været vores tanke at fjerne nærdemokratiet, altså den direkte indflydelse på, hvordan vi lever i lokalsamfundene. Men amter og så nu i dag regioner, det må og kan kun være betegnet som mellemled. Jeg tror, og det skal vi også fortsat kæmpe for, der er mange, der stadigvæk ikke er tilfredse med de her kommuner. Nu har vi dem, og jeg tror ikke lige, man skal gå ud og sige, at vi skal tilbage til de gamle kommuner. Men man må godt holde sig lidt i nakken, eller have lidt i baghovedet, fordi det er blevet ændret en gang, så er det ikke ensbetydende med, at man ikke kan ændre det igen. Jeg tror, der var mange ting, der var langt mere velfungerende i de gamle kommuner. For at vi skal sikre, at vi sådan er bæredygtige i fremtiden, så skal vi jo sørge for, at arbejdsstyrken her i Danmark er fleksibel, og at man kan være kreativ. For at man kan være kreativ, så siges det jo, at det er kreative mennesker, de udvikler sig bedst, det er jo under frihed. Det er den frihed, vi altid har stået for, at der ikke skal være en masse statslige instanser, der skal blande sig i alt for mange ting, udover det allermest nødvendige. Også i forhold til arbejdsstyrken. Jeg synes egentlig, det var et fantastisk godt forslag med et 4-holdsskift i stedet for et 3-holdsskift. Det er sådan en idé til, hvordan man kan, uden at skulle hen og nødvendigvis lovgive en hel masse, man simpelthen sige, jamen altså, det er jo det, der gavner Danmark bedst. Fordi det kan da godt være, at man så mister 2 timer i døgnet, men det er jo også dyrt at gå på arbejde og så skulle forsørge en masse, som slet ikke bidrager. Så er det måske meget rart at have de 2 timer fri, og så at man som samfund kunne virke mere dynamisk.
Alle de her ting, det, jeg mener, det er sådan nogle idéer, der skal på bordet. Fremskridtspartiet er jo pt. Fanget lidt mellem, altså som en lus mellem to negle, fordi at dem, der har den liberale tankegang i fokus, sætter jo nok i dag deres kryds ved sådan noget som Liberal Alliance. Og dem, der tænker på islamiseringen, jamen, de stemmer jo nok på Dansk Folkeparti. Så der er jo en opgave i at, at få hævet de her stemmer tilbage til et parti, der, der vil den gode kombination af begge dele. Altså, problemet er jo, at Dansk Folkeparti, de kører en linje, som bliver alt for, den bliver alt for statslig. Man vil omgive sig ud af tingene, og så ender vi med at få en, en masse andre problemer. Altså, jeg var ikke særlig imponeret af Pia Kjærsgaards parabolstunt, med at hun mente, at man skulle til at... ja, hvad var det? Det var vel at indføre en lov om, at man ikke måtte have paraboler inde i ghettoerne, fordi hun ikke vil have, at de skal se Al Jazeera. Altså, det, jeg ved godt, at når vi skal redde Danmark nu her, så kommer vi til at indgå nogle kompromiser med den frie og liberale tankegang, som vi jo måske nok har alle sammen. Men jeg synes, det er vigtigt at, at fastholde alligevel, at hvis man, hvis man giver køb på alt, hvad der er, på al ideologi, jamen, altså, så er der heller ikke noget at kæmpe for i sidste ende. Så lige sådan at lovgive om, om folk de må have paraboler eller ej, det er nok ikke den måde, vi skal vinde Danmark tilbage. Altså, ja. Og Liberale Alliance, de ryster sig jo næsten af, hvad er multikulturens fortaler, og vi skal bare have åbne grænser, og hvis folk så vil ikke dø af sult i vores gader, så er det også bare i orden. Altså, det er også uholdbart. Så man skal jo være kreativ og så finde nogle af de her gode idéer, der ligger inde imellem, som er holdbare. Fordi jeg synes, der er nogle gevaldige brister ved de to andre partier. Og jeg mener afgjort, at der er plads til, at man kan lægge sig solidt imellem de to her. Og i sidste ende også få en del af de afgåede konservative stemmer op og, og tage fra, fra venstre øjne. Det var nogle ting, jeg havde gået og tænkt på. Hvis man går ned på biblioteket og ser, hvad der er omkring Karlovs lovsamling, og så så, hvordan den var i 70'erne, og så ser jeg, hvad den er nu her, så er samfundet så gennemreguleret, at man kan sætte spørgsmålstegn ved, og det får følge lidt op på det, du er inde på, om at det med kommuneinddeling og lignende, og med, med styringsled. En siliciumskive er meget mere troværdig end en typisk dansk kommunalpolitiker og administrator. Så når man har sådan en gennemført lovgivning, der eventuelt via digitalisering kan lægges ud, sådan, så de ting, man alligevel har bestemt, skal være sådan. Ikke nødvendigvis, at købmand Jensen og traktorfører Olsen, for henholdsvis Venstre og Socialdemokratiet, skal bekræftes efter nogle debatter lokalt, så kunne man jo lige så lidt godt lægge det over, og så sige, at så havde man nogle ganske få overordnede systemer. Danmark er overadministreret, det er min opfattelse, specielt i vores dage. Og så overlader næste niveau, det der er det kommunale niveau, til borgerinitiativer, og det vil sige, at befolkningen kan gå ind og melde ind på de forskellige ting, og byde ind på det, og så overtage det. Vi har ikke brug for de der indspiste folk. Vi ved jo, hvem der sidder der. De har jo siddet og tuskhandlet med de der ting i forvejen, uanset hvad de kalder sig partimæssigt. Og det vil sige, at de har frataget, de kalder sig repræsentativ demokrati. Det eneste, de repræsenterer, det er deres egen grådighed. Og derfor, hvis vi kunne omgå den funktion ved at lægge det tilbage til befolkningen, at kunne organisere sig, og så danne borgerinitiativer, og så kan det være omkring vejbelægninger, det kan være noget som helst andet. Det er sådan set ligegyldigt, fordi midlerne er der, og man kan kun komme i betragtning, hvis man overholder de overordnede spilleregler, der gælder landsdækkende. Men vi har ikke brug for de narrehatte, der sidder i hovedparten af de kommuner, som eksempelvis Ankestyrelsen gang på gang meddeler, laver fejl i mere end 60% af sociale sager, uanset yderlige lovændringer, uanset yderlige reformændringer. Og så har man oven i købet med, at nu skal der laves nogle nye tiltag, og man strider imod, når FN kommer og fortæller, som her for et par dage siden, at Danmark overholder ikke konventionerne, og der bør være et centralt, et EVOS-organ, centralt, der kan sørge for at styre de her ting. Og der siger ministeren og kommunerne og Danmark, nej. Og det på trods af, at FN for første gang lavede en eksamen af Danmark sidste år i maj måned, og den endte med 135 anbefalinger af, at dansk administration og lovgivning skulle strammes op,
Ikke mindst omkring kvinder og børn og deres situation. Og der er en parallel tilbage til det, som Lars startede med at nævne omkring islamisering, og du har inde på også de her ting. Og i den her uge har man fulgt op omkring specielt det med børn og lignende, og der er man så kommet med den her indstilling i det store Metro Express for en 3-4 dage siden, der gjorde Karen Marie opmærksom på det. Og det vil sige, at vi har en struktur, en primær struktur, der er uegnet til at løse dens opgave, men giver gode ben til socialdemokrater og til venstrefolk, kunne tale. Og så er der lidt anløbende fra forskellige andre sider. Årsagen til, at vi i princippet har gjort mere ud af at gøre opmærksom på de her fem punkter, som vi gerne vil have til folkeafstemningen i Danmark. Det skyldes jo netop lige en af de ting, som herr Kiel er inde på. Prøv lige at lægge mærke til de navne, I støder på i Folketinget, af dem, der sidder i regeringen bare i dag. Nu nævner Jørgen Herkild det repræsentative demokrati. Det repræsentative demokrati i regeringen handler måske om et gæt 15 familier, hvis vi ser sådan på det. Er det rimeligt, at 15 familier skal være repræsentative for, hvad vi vil i dansk politik? Er det rimeligt? Vi kan jo bare nævne nogle efternavn, Hækkerup og ditten og datten, som vi har hørt i 30-40 år. Dyrmos, og hvad har vi? Augen og hvad har vi ellers flere? Og vi kender ja, og vi kender jo ikke de eventuelle piger, der kommer til, som ikke har de samme efternavn som. Det ved vi jo ikke noget om. Altså, det kan vi jo kun gætte os til, medmindre vi laver en undersøgelse på det. Men det er da ikke rimeligt, at det er 15 familier for at tage et tal, der beslutter, hvilken politik vi skal have i Danmark. Fordi de sidder med et regeringsflertal. Det er da ikke rimeligt. Det er jo et emirat. Det er jo udmærket. Ja, og det var jo en af årsagerne til, at vi sådan set trak den hårde op, fordi at rimeligheden, altså hvis ikke det kan blive anderledes, end som det ser ud nu, med hensyn til, hvem der egentlig er repræsentativ, så var det jo rimeligt, at man tog basistingene og udskrev til folkeafstemning. Det behøver jo ikke at være anden lovgivning, men det kunne dog være basistingene omkring de overordnede politiske mål, at man lagde dem ud til en folkeafstemning, så vi fik muligheden for at kunne sætte os til tasterne, eller hvordan man nu vil gøre det, frem for at det er nogle ganske få mennesker, det er der skal beslutte, hvad vi skal mene politisk. For det er jo egentlig det, de gør. Det kan vi da ikke være tilfredse med. Bestemt ikke. Så det mener vi altså, der skal laves om på. Og det er en af de ting, vi vil gøre meget ud af at gøre opmærksom på. Det er, at der bør indføres folkeafstemninger omkring de basale politiske punkter. Der har jeg lige et til Åse Clausen og til valgformanden der. Der kan man gå ind på den der hjemmeside, direkte demokrati, jeg ved godt, den er død i dag. Jo. Men der stillede de på et tidspunkt for nogle år tilbage, alle de partier, der sad i Folketinget, hvad var deres holdninger til folkeafstemninger? Og der udtaler Fremskridtspartiet, nu flere, nu bedre. Jo. Nu flere, nu bedre hvad? Nu flere folkeafstemninger, nu bedre. Ja. Og det udtalte de, da de sad i Folketinget, Fremskridtspartiet. Du kan gå ind på den der direkte demokrati, ja. Og der kan du se, da alle de partier på det her tidspunkt, der sad i Folketinget, de udtaler sig om, hvad de mener om folkeafstemninger. Ikke? Der er Fremskridtspartiet faktisk en af de eneste, der er helt varm på ideen. Jo. Det er jo klart, at de andre er bange for, at den gren, de sidder på, dem bliver sat over. Det er bare ondt at falde ned, jo. Ja, For det er jo det, som landformand lige var inde på, det der med familiedynastierne og sådan noget. Ikke? De lever simpelthen af andres penge, og det har de gjort i så mange år. Og de familier har været vant til i så mange år at leve af andres penge. Fordi mange af dem har jo aldrig haft et arbejde. De har uddannet sig som Ida Auken og sådan nogle andre jo. Ja. Ikke, når man spørger, hvad de lavede jo. Ja, men jeg har engang været ansat i en burgerbar og vendt nogle burger og sådan noget. Men det er jo fritidsjob ved siden af, at de studerede. Ikke? Men reelt har de aldrig selv skaffet deres værdier. Det har de ladet samfundet skaffe sig. De store værdier, de i dag sidder med jo.
de sidder med store værdier, de der familier, men de har sgu ikke selv skaffet de værdier. Det har vi og vi andre jo, der arbejder. Vi har skaffet deres værdier jo. Så jeg er fuldt på linje med EMOS der med, at det skal stoppes, det der jo, de der familiedynastier jo. Ja. Altså, det er jeg faktisk ikke enig i på en eller anden måde. Altså, nu er jeg så nyt her i forumet, ikke? Altså, og jeg skal jo lige finde ud af, hvad det her handler om, ikke? Altså, jeg sidder og læser den her, ikke? Og jeg er jo så et menneske, der går ind og pejler mig ind på, hvad er værdigrundlaget, de fem punkter her, ikke? Okay. Jeg vil godt samle op på den der med familiedynastier, ikke? Altså, på en eller anden måde, så er de mennesker folkevalgte. Altså, det kommer vi altså ikke udenom. Og så kan de så sidde Hækkerup, eller de kan hedde Jørgen Herkild, eller de kan hedde Lars Egemose og så videre. Altså, så må der jo være noget galt i den danske befolkning, hvis man ligesom klamrer sig fast til familiedynastier. Altså, sådan vil jeg altså bestemt ikke stille tingene. Altså, jeg mener, når man skal samle et parti og så videre, nu er jeg et gammelt parti, så skal man ligesom have nogle værdigrundlag, ikke? Okay, og værdigrundlagene, hvad er det så? Hvad er det for nogle problematikker, der er i samfundet? Der er socialfaglige problematikker. Der er den her sygehusproblematikken. Lad os sige, omsorgsområdet osv. Altså alt det der, det er forståelse for. Og det er et tema, man ikke tager fat i. Fordi at det er i århundrede, har disse temaer især, det psykiatriske område, det har været et tabuområde. Og det er det stadigvæk. Altså man kan sagtens på finansloven få skaffet en masse penge til kræftmidler, ikke? Men det psykiatriske område, det hakker bagud. Men det var bare lige en bemærkning. Men den der med, for at komme tilbage til det der med familiedynasti, den æder jeg altså ikke rå. Det må I meget undskylde. Det er nogle partier, der repræsenterer mennesker i det danske samfund. Altså, det er folkevalgte mennesker. Sådan kan man ikke stille over. Jo, Karen Marie, jeg vil prøve at koge den lidt for dig. Okay. Jeg vil ikke tage den rum. Men de har lettere ved at få en opstillingskvalitet. Når du nu lægger mærke til, hvad det egentlig er, der foregår op til et valg, så er der jo altså nogle partiforeninger, som opstiller nogle mennesker. De partiforeninger opstiller de mennesker, der har nogle navne, sådan at de er sikre på, at de mennesker, de trækker så mange stemmer, som de har behov for at blive repræsenteret. Ja. Så er vi jo allerede inde i et begyndende familiedynasti, fordi man tager jo de mennesker, der er kendte. Okay. Sikre. Der er sikre og kan give liv, og det er ren og skær taktik. Det er ikke spor andet. Okay. Jeg er helt enig. Og det hænger altså sammen med den ideale forestilling, den er jeg enig med dig i. Okay. Det er sådan, at på grund af spærreglerne, spærreklausulerne, så skal man op på mindst de her 2%, medmindre man får et kredsmandat eller et områdemandat. Og derudover så kommer der det med, enten er det en listeopstilling, eller det er sideordneropstilling. Okay. Nogle af de steder, vi taler om her, de er kendetegnet ved listeopstilling, og det vil sige, der er det stort set bestemt, når man kender tilslutningsprocenten, hvem der kommer ind, inden valgerne er foretaget. Okay. Er det sideordneropstilling, der kan det være noget helt andet, og hvis det, der er der underkøbet sådan, at hvis der er eksempelvis 6 opstillingskreds i en stor kreds, ja. Og der så bliver opstillet 5 mænd og 1 kvinde, så bliver kvinden valgt, fordi man stemmer også efter kønspolitik. Og omvendt, hvis der var 5 mænd eller 5 kvinder og 1 mand, så bliver manden valgt. Så er der også det der. Der er en masse af den slags taktik. Og på grund af, at der er forskel på disse store kredses størrelse, så falder første mandat et parti for, det bliver som regel i Nordjylland. Anden mandat, det er typisk i Sønderjylland. Tredje mandat, det er Aarhus. Fjerde mandat, det er Øster Storkreds. Ja. Og så kan man blive ved. Det vil sige, at man kan faktisk sidde og tilrettelægge det, som Lars er inde på. Det er ren taktik, og det er valgmatematik. Mm. Og det er vigtigt, at man har det med i. Men i den ideale verden, så har du ret i selvfølgelig de folkevalgte. Men her har man misbrugt nogle af de ting, der ligger i lovgivningen, plus de regelsæt, som man har fået hjælp til at gennemføre i Folketinget, hvor partierne slet ikke er nævnt i grundloven. Men partierne har bestemt, at du kan ikke komme ind som enkeltperson, medmindre du får et kredsmandat personligt. Okay.
Men hvis du havde opstillet med et opstillingsberettiget parti, og partiet havde på landsplan havde fået til et mandat eller to mandater, så skulle man selvfølgelig have haft et eller to mandater. Mm. Men de vil ikke have det, fordi det rokker ved den snævre balance mellem venstrefløjen og højrefløjen. Så der er meget spekulation inde i vores valgsystem, og egentlig burde man som tema ved det førstkommende grundlovsmøde have det, folkestyrets genfødsel. Jamen, altså nu er sådan en sjov historie. Ja, der må være noget om det, min mormor hun sagde for mange, mange år siden, der fulgte jeg min 87 og jeg mormor til valg. Og hun stod der, og hun gik ind og så videre. Og så kom hun ud, så sagde hun, nå, så sagde jeg til hende, hvem stemte du på? Ja, alle dem der slægts på, så det må jo stemme, det I siger jo, ikke? Altså, at det er jo det der slægts, så okay da. Jo, bare lige. Du var en meget sød mormor. Ja. Ja, det må slet ikke. Ja, jamen, min mormor har jo bekræftet det, så Gud fred mig, Gud bevare Danmark. Hvor når det? Gud bevare Danmark. Ja, yeah, er jeg på? Kommer pausepige. Hvor når det fast? Er det ikke det, vi siger, Gud kommer færreland, eller lader vi blive konservative? Ja. Men der er altså mere indeklammeri end... Ja, ja, men jeg er jo bare grøn. Jeg skal jo det et eller andet. Jamen, du har også fået en masse tip, som vi andre vi har erfaret gennem flere valgkampe. Ja, men altså... Jeg synes, det er rigtig fint, det bliver bragt på banen, så at vi kan, som vi lige kan løfte og snakke om det, fordi der kunne være andre end dig, der satte i samme situation og tænkte, nu kommer de lige langt op på overdrevet, ikke? Jo, jo. Kan du bare med at trække dem i land? Ja, netop. Vi har det næste. Vi har mødt med lovgivning. Vi har selv lovtigende med fra den nye bekendtgørelse, der lige er lavet over fiskeriloven. Og i den, der står, at det er Danmarks Tekniske Universitet, Akvar, der står for... De står direkte nævnt i lovtigende. Hvem er Danmarks Tekniske Universitet? Det er jo inde i Lyngby. Ja, det er så Akvar i Silkeborg. Det er ja, der ligger afdelingen der. Ja, ja. Men det er Danmarks Tekniske Undersøgelse eller Universitet, som blev nævnt i lovgivningen. Men som er folkevalgt, de studerende, altså problemet i Danmark, det er de intellektuelle. Og så nævner man direkte i lovgivningen som en del af dem, der skal bestemme lovgivningen i Danmark. Jamen det har du sådan set ret i, at hvis du kigger rundt omkring bordet her, så er der sådan nogle forfærdelige mennesker imellem her også. Intellektuelle, altså. Jeg vil sige, omkring lige knap halvdelen, der er sådan noget, de hører hjemme det. Så vi vil højst sandsynligt kunne bekræfte det, du siger, at der er en overvægt af indflydelse til en gruppe. Ja, det betyder jo ikke, at det, de nødvendigvis gør, er forkert, men det betyder, at der skal være en særlig sikkerhed for, at det, de foretager, er korrekt samfundsmæssigt sikkert. Og det er noget helt andet. Der måler vi alle noget. Ja, det er umuligt. Selvom man kan finde fejl i det, de udtager, det de siger, og man har beviser for det, og de selv lærte, at deres egen udtalelse har sagt, at nogle fisk er udsat med øben, nogle gør det i 80 år. Og man ved, at der er udsat med øben, den oprindelige fiskestamme, der er i vandløbet. Det har man selv været undersøgelse om, det er også beviset, men man har fjernet det fra deres egen hjemmeside, for at det skal have det stå, fordi der er så mange millioner i fiskeplejemiler, at til at oprette øen, så må man have det frem. Så.